Det her værksted, det er værksted nummer 6, og det er det, der hedder hvor mange prikker. Og til det her værksted, der skal man bruge de her store kort med tallene 1-6. Og så skal man bruge sådan en bunke kort her med forskellige prikker på. Og så kan man faktisk også bruge sådan 10 af de her perler, og det er lige meget, hvad for en farve det er. Den første del af værkstedet, spillet her, det går ud på, at man skal sortere de her kort. Der er et forskelligt antal prikker på dem alle sammen, og der er på kortene prikker, 1 prik, 2 prik, 3 prik, 4 prik, 5 prik eller 6 prikker på kortene. Og så skal jeg sortere dem, så de er på der, hvor de passer på, hvor mange prikker der er. Og hvis jeg trækker det første kort, så kigger jeg på det, og nogle gange så man prøver at se, om man kan se, hvor mange der er, uden at skulle tælle dem. Og den her, nogle gange så må det godt være, at man skulle sige 1, 2, 3, 4. Men det ligner faktisk også meget godt den 4, der er på en terning. Og hvis jeg ikke kunne genkende den, så kunne jeg faktisk også se, at der var 2 her og 2 her. Og vi ved, at 2 plus 2, det er jo 4. Så den ligger jeg i bunken med 4'erne. Så trækker jeg det næste kort, og jeg kigger på det. Jeg kan se, at der er 3 her og 3 her. Men jeg kan også, og det er jo 6, for det ved vi, at de tvillinger, så det er de 6. Men jeg kunne også have sagt, at der var 4 orange og 2 grønne, og 4 plus 2, det var 6. Jeg prøver lige et til. Den her, den er nemlig en lille smule anderledes. Fordi man kan ikke regne med, at alle prikker er pænt ved siden af hinanden. De her 4 og 6, det er jo ligetal begge to, fordi de kan deles lige imellem 2 personer. Og der ikke er nogen til overs. Det her, der er der både forskel på farverne, men også på størrelserne. Jeg kan se, at der er 3 herovre, og det kan jeg faktisk se uden at tælle, men det kunne godt være, at man lige skulle prøve det sådan 1, 2, 3. Og så kan man se, at der er 1 herovre. Og vi ved, at 1 større end 3, det er jo 4. Så det er 4. Og det ligger her. Og det gør jeg simpelthen bare med alle kortene. Og så sorterer jeg dem, så jeg lægger dem pænt i bunkerne. Så de alle sammen er sorteret. Så alle dem med 1 prik ligger her, alle med 2 prikker ligger der, alle med 3 prikker ligger der, 4 prikker der, 5 prikker der og 6 prikker der. Det gør jeg lige hurtigt. Så jeg sorterede alle kortene, og det var altså den første del af opgaven.